hjertelig velkommen til The Unicorn Show. I dag er der tirsdag, det betyder, vi har gæster med. Og hvem gemmer sig ind bagved? Lad os finde ud af. Vi er tilbage, og vi skal finde ud af, hvem der gemmer sig under denne unicorn maske. Rasmus, 3, 2, 1. Hvis vi kunne få den af. Wow. Sikke en flot fyr. Han er en flot fyr. Thomas Skov, min dame og herre. Velkommen til. Ja, tak fordi jeg må komme. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er da en ære. Ej, den lugter af hest, mand. Ja. Jamen, det gør den virkelig. Det er en bestemt parfume, jeg sprøjtede i den, bare for at give noget autenticitet. Lige præcis. Ja, lige præcis. Hesteparfume. Har du glædet dig til i dag? Jeg har glædet mig rigtig meget. Som lige så stærkt som en hest kan galopere. Ah, det er smukt. Det er smukt. Jeg synes, det er fedt at være her. Ja. Vi skal at være inde i en computerskærm. For normalt er jo inde i tv. Oh ja. Men det her er det nye. Det her, der er det nye. Det her, det er det nye. I hørte, I ved det. I ved det. Men ja, det første vi skal, det er, at vi skal lære lidt at kende til dig. Og de derude har jo sendt ind til transformatoren, så de vil gøre alle mulige mærkelige ting ved dig, og de kan finde på hvad som helst, vil jeg bare lige sige. Det er sygehovedet. Det er det sygehovedet, fuldstændig. For at sige det mildt. For at sige det mildt. Så hvis du trækker en der, så giver vi dig bare nogle spørgsmål, Rasmus. Du vil skal vi lige holde på den her? Sådan, og jeg må ikke vise jer, hvad der står her. Du tager den bare. Hvis det er noget lort, så smider du den bare væk, men ellers så kører du bare. Ja. Og Thomas, du er jo en mand, man ser i tv. Ja. Og så der er måske nogen, der sidder derude og tænker, jamen, hvordan bliver man Thomas Skov? Jamen, altså, man kan jo sige, da jeg var barn, da jeg var på jeres alder, ikke i børn, men da jeg var en ung mand, der var jeg jo ekstremt grim. Primært, så var du grim. Jamen, primært fordi, at min krop ikke var formet, som den skulle være. Okay, hvordan skal det forstås? Jamen, mange unge mennesker skal lige falde på plads først. Ja. Men det var noget helt særligt med mig, fordi min næse faktisk startede med at være hernede. Den startede med at være hernede? Jeg ved ikke, om man viser det. Du må, altså, det er YouTube, du må sige fuck og alt muligt. Som du måske kan se her, så har jeg et hul her. Ej, ja. Det er faktisk sjovt. Det har en af mine venner også. Ja, det har en af mine venner også. Og en gang, så har I drukket øl af den. Der har næsen siddet. Ja, vi har det, der er værre. Yes, jeg vidste det. Men der sad næsen i gamle dage, men så fik jeg den løftet herop. Okay. Så blev jeg en flot fyr, og så kom jeg i tv. Og så bliver man Thomas Skov. Så hvis du følger med næse hernede, så kan du måske blive Thomas Skov. Der er håb endnu for alle. Du kan vokse ind i en flottere rolle. Ja. Tag en ny Rasmus. Ja, Rasmus. Thomas for fanden. Thomas. Ja, men det er fordi det hele. Ja, navn og mig, de går ikke sammen. Ja, ja, ja. Har du specielt talent? Jeg har engang kommet til at kalde en kæreste forkert navn. Det har jeg også, det er ikke... Den er grim. Det kommer an på, hvad man laver, det kan være værre. Hvis du er din ekskærestes navn, så vil du vælge. Ja, det var et mandenavn, jeg kaldte det. Ja. Okay, den er god. Okay, men har du et talent? Hvad er dit talent? Noget folk ikke ved om dig, du kan et eller andet. Det, I kan med mig, det er, at I kan klikke ind. Nu finder jeg den lige frem her. Ja, find den. I kan klikke ind her på min Snapchat. Okay. Skov Gårdsvig. Så kan man scanne den. Jeg ved ikke, om man kan scanne direkte på YouTube-skærmen her. Kan man det, hvis det ikke man kunne? Jo, det kan man. Det kan man. Fordi derinde kan man se alt det fede om mig. Okay, alle dine talenter. Jeg har også Instagram, Thomas Skov. Jeg har Facebook, Thomas Skov Gårdsvig. Du har det hele. Jeg har Twitter, Thomas Gårdsvig. Jeg har også mødt op hjemme med mig. Jeg bor på Frederiksberg. I kommer bare. Ja, ja. Send en mail til www.dr.dk. Promo, send noget ind til. Alt er godt. Men det er på Snapchat, det sker. Det er på Snapchat, det sker. Så der kan man se, hvordan man bliver dig og dine hemmelige talenter og alting. Ja, godt nok. Så vi behøver slet ikke spørge mere, faktisk. Vi kan bare gå derind og kigge resten. Okay, vi vil godt vide lidt mere. Det er vigtigt. Kan jeg tage en mere? Ja, vil du trække lige en sidste? Ej, det er sjovt det her. Jamen det er stille og roligt frem og tilbage. Oj, hvad står der her? Rasmus. Ja. Hvad skal vi vide? Vi vil godt nu at du er du glad for dit arbejde? Ikke kaffen i hvert fald. Den er du glad for. Hvad fuck er det her? Det er garanteret altså, vores... Mit arbejde, der smager kaffen også virkelig dårligt ud. Altså der smager det er pis. Kritiserer du vores kaffe? Ja, det er pis. Det smager. Jeg ved ikke om er det pis. Det er pis. Den er grim. Ej, jeg bliver køresyg. Det skal godt være, det er YouTube det her, men jeg skal sgu ikke pisse i min kaffe. Nej, undskyld. Du får noget ordentligt. Jeg synes, vi skal blame vores producer, Oscar. Det gør vi altid, og det er altid ham, der er lort. Det er også skyld, det er Oscar kaffe, mand. Altså. Hvad sker der? Jamen, jeg ved det ikke. Det skal I sgu ikke finde. Nej, men undskyld. Det er også for ringer, man inviterer sådan en fin gæst, og så er vores kamera, du bare en tart til at lave kaffe. Undskyld. Jeg gider det ikke. Træk en ny. Vi skal finde ud af noget. Hvor lang tid bruger du på at sætte det der hår? Hvor lang tid bruger på at sætte det? Det er jo et flot garn, du har der. Vi sætter om bag øret. Mandefly. Altså, ja. Jeg, hvor lang tid bruger jeg? Altså, jeg bruger... Oh, nej, hvad er det nu? Jeg bruger vel... Hvad, jeg,
bruger et kvarters tid. Et kvarters tid? Thomas. Hvad er det, Schwarzkopf, eller hvad er det for noget? Thomas, jeg ryger ned. Hvad bruger du? Jeg er meget af... Thomas, meget sådan, jeg ryger ned af stolen nu. Film. Thomas, gør du? Hvordan man, Thomas. Ligesom, hvordan man sætter sit hår. Hvem ser du? Thomas, jeg er ude. Kan, kan du nævne en, du ser? Nævne, eller er det bare sådan forskellige videoer, du sådan går ind og ser sådan... Det der nice hair, hvordan det? Ja, ved du hvad? Vi skal videre til, til noget andet her. Vi skal nemlig videre til næste spørgsmål. Ja, altså dig, der skal trække ham eller ja, ja, ja. Jo, det er det skal jeg synes, du skal give ham et spørgsmål, og så trækker Rasmus. Okay, har du et hurtigt spørgsmål til mig? Hvordan ser du det der hår? Jeg tager det. Nej, det er synd for mig nu. Det er synd for mig nu. Altså mit spørgsmål til dig er, hvordan kommer vi videre herfra? Ja, hvordan kommer vi videre herfra, Rasmus? Vi har byttet plads, og vi sidder i en mærkelig situation nu. Men det er det Unicorn Show, alt kan ske. Nej, han er død. Rasmus, jeg tror du har udsat for nok nu. Du bliver nok nødt til lige at... Okay, jeg er frisk igen, Har du taget en nap? Du må godt afhæve den. Power nap. Jamen, jeg faldt i søvn. Okay, fint nok. Jeg beklager. Rasmus, så har vi lært en masse om dig. Fedt. Rasmus? Ja. Nå, ja, mig? Ja. Nej. I got the name, Rasmus. Lad os lige gøre det. Ja. Oj, ja. Okay. Så er vi på plads igen, og nu skal have den sure kaffe over til dig her. Ja, piskaffen. Ja. Godt nok. Nu kender vi jo en del til dig nu. Vi ved, han bruger 5 minutter på at sætte sit hår. Det var det, jeg fik ud af det. Ja. Og vi ved, at han har Snapchat. Og hans næs har sat dernede. Åh ja, det er jeg faktisk ret imponeret over. Ja, det må jeg sige. Vi skulle vide, hvad den ellers havde været. Og så lige den der. Godt nok. Vi skal videre, fordi der er folk, der er ulykkelige i verden. Tro det eller hvad, det er der. Og de ser med, og de har en masse ting, som de gerne... Altså, de har spørgsmål, de ved ikke, hvad de skal svare på. Derfor så kan du svare på dem sammen med os i dag. Og det er The Unicorn Magic, og det starter, når du trykker på den der, så går alting amok. Og simpelthen smadret. Ja, det er dig, der styrer showet nu. Altså, i princippet kan jeg lade være, og så bliver det meget langt, det her. Det kan du godt, men så... Unicorn Magic, I got! Wait, nu skal jeg tænke. Hej, drenge, jeg vil rigtig gerne have en tatovering. Hvornår er man gammel nok? Når man kan gå, så skal man ned og tatoveres med det samme, som man lige får. Eller når man kan overtale sine forældre til det. Okay, ja, det kan man også sige. Det er rigtigt. Altså, man skal få en tatovering, der har noget mening, synes jeg. Har du? Hvad er det? Jeg troede faktisk, at du havde en tatovering. Hvad er meningen? Jamen, der er ikke nogen mening med det. Det er Buddha, der vender på hovedet. Ej, det er fordi, jeg vender armen sådan her. Okay. Hej, Cupid, du kom kærester. Hallo, Unicorners. Jeg er 15 år og har prøvet at få et nyt job i mega lang tid. Har I nogle gode tips? Nej. Det har vi ikke. Ej, det var ærgerligt. Det var ærgerligt. Det er brug noget mere. X, spray more, get more. More job. Det kan man sige. Hej drenge, jeg er kommet til at smadre min mors meget dyre vase. Hvordan fortæller jeg det til hende? Lad være med at fortælle det lige i sammen. Ja, præcis. Det som man altid ser. Man kan ikke se det alligevel. Eller få en røgmaskine, og så bare dæk hele din mors hjem med røg. Så man aldrig ser den igen. Aldrig nu til at se den vase igen. Nå, hey boys, hvad er jeres alder til sammen i måneder? Nu skal vi tælle dig. Skal vi tælle din med også? Hvor gammel er du? Jeg er 28. Du er 28. Skal vi gange det med 12? Jeg har andre lommeregner her. Skal vi gøre det? Det tager lang tid. Jeg kører lige den her imens i gang og så. Hey bitches, nu har jeg set med noget tid. Det bliver på onsdag, så ja. Jeg smager. For helvede, det er langt. Ja, det er alt for lang tid. Hallo, der er en, der har skrevet, hey bitches, jeg har tænkt på, hvem er pigen i vores forhold? I jeres forhold. Må jeg sige det? Ja. Hvem man helst ville kende. Ja, hvem vil du helst? Jeg tror, du er mere følsom i sengen. Eller nu bliver det også. Nu bliver det nemmere. Jeg tror, du har ret. Men jeg tror hellere, jeg vil sidde i en sofa og sådan se en film med dig. Det er glad for. Men hvis jeg er en bad boy. Så er det ham der. Ordentlig Christian Grey. Ja, Grey. Okay. I'll fuck the shit out of everybody. Nå, hey Unicorners. Jeg kunne vildt godt tænke mig at blive YouTuber, men ved ikke helt, hvordan jeg skal komme i gang. Har du en god idé til en første video? Jamen, altså, man kan jo starte med at sige hej. Og så finde på et navn, man siger, hey. Et minut tilbage. Der er et minut tilbage. Hej, jeg hedder Skov Gorsi på Snapchat, kan man sige. Men mit problem er også, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige i den første video. Jeg vil også skide gerne være YouTuber. Så kan man bare dele sin Snapchat. Lige præcis. Så du kan spise en chili eller et eller andet. Hey boys, jeg sidder fast i mit arbejde og vil meget gerne, og jeg vil meget og vil gerne mere og andet. Hvad kan jeg gøre? Men du kan gå sammen med den 15-årige, der heller ikke har noget job. Ja! Har Unicorn også kender i Gunnar Ring? Gunnar Ring? Gunnar Ring!
Vi vil ringe Gunnaré. Til Gunnaré. Gunnaré, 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 Gunnaré. Det kender nogen her. Ah, ikke mig. Min ven i Filippinerne har lige fået det. Nå, hey Unicorns, der kommer nogle mærkelige, ulækre lyde fra min underbord om natten. Hvordan beder jeg om at stoppe på en pæn måde? Det kommer an på, hvad det er for nogle lyde, fordi hvis det er sådan nogle dødsrallen, så skal man ringe 112. Ja, det skal man måske, men ellers, så er det bare ned. Hvis det er dyre lyde, så er det også mærkeligt. Jeg så engang nogen, der hængte sædler på sin opgang. Det kan man også gøre, jo. Du er not disturbed. Vi kan lige nå den sidste, tror jeg. Hey dreng, jeg er et år yngre end mine veninder, som er 18, og de er begyndt at gå i byen. Jeg er bare ikke gammel nok til at komme ind. Hvad gør jeg? De er jo heller ikke gammel nok til at komme ind. Nej, vil jeg have en rigtig ung vits? Ja, det vil jeg gerne. Okay, hvorfor? Tiden er gået, vi får det svært. Jeg synes lige, vi skal høre det nu. Okay. Hvorfor står der 17 blondiner ude foran et diskotek? For de skal være 18 for at komme ind. Du skal ikke tage min pointe. Nå. Nej, men det var bare så obvious. Nej, så sig, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Fordi de har hørt, man skal være 18 for at komme ind. Sådan der. Ej, men for helvede, så tiden er allerede gået. Ja, det er den. Altid. Kæmpe skam. Yes, ja. Og kæft, 25 minutter, det går hurtigt. Ja, det gør det. Det er godt, det er nærmest ikke, fordi det kun er 10. Det er måske der. Men i hvert fald, det har været for vildt at have dig med. Det har været så hyggeligt. Det har været kæmpe. Tusind tak, fordi du var kommet. Ja. Ej, hvor var det hyggeligt. Du er altid velkommen her. Ja, det er du simpelthen. Så bliver jeg lige her. Det er vi glade for. Det bliver svært, når I får gæster i næste uge. I kan sagtens sidde alle sammen. Husk derude, I kan stadig sende ind. I kan efterspørge, hvem I gerne vil have ind. I kan sende kvaler i livet, transformator og bare gøre en masse ting. Det kan I nemlig. I kan også sende ting ind til studiet her. Sagde du lige det? Eller? Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør du ikke. Men det kan de. Adressen ligger nede i beskrivelsen. Gør det. Like showet. Så ses vi. Følg mig på Snapchat eventuelt. Ja, følg så også på Snapchat. Skov Gårdsvin. Gør det. Det var en fornøjelse. Så laver vi ild imens. Det. Til næste gang. Jeg gør det næste gang, som er på torsdag, hvor vi skal have challenges. Skal jeg så have hesten på igen, eller hvad? Det må du godt, hvis du ikke. Nej, men vi skal teste på vel nu. Vi skal til at afslutte det her. Så slutter vi den af, men du tager... Vi slutter den af, men du tager den der på. Ja, så, ja lige præcis. Og så synger vi. Så I just wanna be a unicorn. Tak for at I så med. Vi ses på torsdag, hvor det er blevet tid til udfordringer.